Må jeg spørge, hvordan du har det, Nissa? Jeg har det fedt. Det er super sejt. Du kørte jo fuldstændig sindssygt, uden pause hele vejen op. Er der noget, du ikke kan klare? Nej, ikke mere. Godt. Stærkt gjort. Vi har et par stykker med, der har cyklet op. Kevin, hvordan har du det? Det ved jeg ikke. Lykkelig! Jeg skal have noget luft. Er du tilfreds? Ja, meget. Ja. Du har også gjort det fuldstændig hele. Er der noget, du ikke kan klare lige nu? Tror jeg ikke. Ja. Godt, Brian! Hvad med dig, Brian? Du har jo sprængt din egen rammer her i den grad. Er der noget, du ikke kan? Snak. Ja. Snak. Har du godt? Ja. Dejligt at se. Nogen har kæmpet for et mål. Arbejder røven ude i bukserne. Haft mod til det gjort det. Ja, nej, han stod i tvivl. Der er så manden med det grønne styr. Kenny med Y. Stærk kørt. Tak. Du er op. Ja. Åh, satan, hvor det. Er du troet på det for 3 måneder siden? Nej, det havde jeg godt nok ikke. Hvordan var det? Det var hårdt. Men det var fedt at komme op. Jeg får lige de sidste 10 meter, der er altså bare... Der giver det knald på. Hvad tænkte du på vej op? Jeg tænkte bare, at jeg har gjort det. Det er jo bestemt. Ja. Og hvad følelse har du lige nu? Kan du sætte ord på det? Jeg kan stort ud, hvis ikke det var fordi du står og filmer. Det er sgu lige meget. Det må man gerne komme på film. Ja. Kan du bruge det til noget? Det kan jeg love dig for, jeg kan. Jeg har overbevist mig selv nu, at jeg kan altså sagtens. Selvom at der er... Selvom der er noget... Hvordan har du lige nu? Jeg er bjergtaget. Godt udtryk, ja. Uden pauser. Ja. Uden pauser. Ja. Fuck, det har jeg aldrig troet, jeg kunne. Aldrig. Hvad har du lyst til at sige? At jeg er fucking stolt. Stærk, Anders.